Og lige, vi starter Instagram-videoen ud med det her, ikke? Så starter det sådan og så kommer der sådan et mega distorted rap-stykke, ikke? Altså, jeg vil godt lave sådan noget, jeg vil godt lave noget klip, og så kommer musikken på. Ja, ja, det er fucking godt. Det er fucking godt. Det er fucking godt, at du crasher. Oscar, vi documentary. Vi er færdige med tre tracks, tror jeg. Så er jeg sikkert ved at lægge finishing touches på et fjerde. Og så er der et femte, som ikke helt er færdigt. Og så er der en intro, men den er færdig. Men det er ikke sådan en rigtig track, det er lidt et track, ja. Det er faktisk fordi i mange øjne har der bare været den sang, og så er der ikke været andet. Ja, det er væk. Det er også analog. Nu kommer der analog. Nu kommer der analog. Nu kommer der analog. Og det har de brug for. Ja. Hvad er det, du laver nu, CG? Jeg ved det ikke. Jeg prøver at få omkvædet til at bare ramme. Men mit humør gør mig skør. Hun skylder mig en vis favør. Jeg skyller ned med pis og likør. Imens jeg dør til jeg dør, går fra dør til dør, banker på, og jeg spørger, om du set mig før? Nu er jeg forhastet, forkastet og forelsket, belastet af den sandhed. Jeg er for højt op, et ser falde ned, det er vanvid. Og jeg er en halvknækket valnød, for når jeg ser på hende, bliver jeg knaldrød som en postkasse. Det er fandango, som Just Dance oplært til at være topklass. Og nu er jeg moderat ok. Jeg har brug for svar, jeg kan tro på, snart brug for ro på. Så jeg ikke får lov til at sige nogle ting, som jeg ikke ligesom bare kan, som jeg har nemmere at valge musik om end at tale om. Så det er et output? Ja. Et output. Forlort. Forlort? Hvorfor skal folk lytte til din musik? Det skal de heller ikke. De må gerne. Og det er vel for finde noget relaterbart, håber jeg. Det er planen med al musik. Hvis folk kan spejle sig i det. Ja. Få nogle følelser frem i dem. Jeg har folk til at måske finde sig selv i det. Og og ligesom, jeg vil godt lave noget, som folk kan spejle sig i. Fordi jeg snakker om, hvordan jeg har haft det. Og jeg tænker sådan, at der også andre, der har haft det. Hvis det giver mening. Hvad for din musik, der tager føle? Det ved jeg ikke, jeg tror mere, hvad for min følelse, min musik tager lyd af. Så omvendt, så forstår jeg. Alle de nederen følelser. At være vred og ked af det, og frustreret, og have det nederen. Vil du tælle mig rundt i den, når jeg har brækket ben? Hvornår er det her fra? Hvad er ideen? Hvorfor ligger vores selv på det her fra? En af 80, det gør det ikke. Under bevidsthed, rendesten, hjæstet frem af brændevin, skræk i scenen, siger til folk, jeg har det fint. Din mor, hun siger, vi ikke må lege længere. Det kramper i min stænger, jeg dekorerer der flænger. De sagde, lykken er kort, men livet er langt. Har gemt til ni, bag et smil, rent Jonathan Spang, tag dig sammen. Med glasset i min hånd, bankelam, en underjordisk tankegang. Jeg kan høre dæmoner kolde, uff. Kan høre kanoner knalde, uff. Bang for at falde, falder for mange, uff. Jeg er bange for at vende lortet på vejen, for ikke at strande som en slange. Uff, skræk, jeg kan høre dæmoner kolde, uff. Kan høre kanoner knalde, uff. Bang for at falde, falder for mange, uff. Jeg er bange for at vende lortet på vejen, for ikke at strande som en slange. Kom du ud? Det er nu.
med kloge